Navnet er Elmira Vojnikovic, og jeg er 34 år, kom til Danmark som lige født 14. Det er jo sådan, at i starten kunne vi jo ikke mærke til noget. Det var jo, krigen starter jo i Kroatien, og så breder den sig langsomt hen til Bosnien. Og i starten, der var der ikke noget i den lille by, hvor jeg kommer fra. Vores lille by, den grænser jo med Kroatien op nordpå. De 100 kilometer ned fra hovedstedet Zagreb og så ned. Der er kun en flod, der hedder Sava, der deler os. Så jeg er jo helt op fra grænsen. I starten, der kunne vi ikke mærke noget. Det hele foregik, så man kunne høre i nyhederne, ligesom man kunne høre alle andre steder, at der var jo roligheder og sådan og sådan. Og sådan. Men vi mærker ikke noget til starten med. Og så langsomt bliver situationen sådan lidt værre og værre og værre. Gradvis. Så det første, hvor vi rigtig mærker, det var, hvor mor og far bliver fyret for deres arbejde. Så kunne man sådan rigtig begynde, så har man mangel på penge, og så kørte det langsomt dernede, og så kunne man høre bomberne også tættere på, og man kunne høre, i nyhederne begyndte man også at snakke meget mere, at det var tættere på, og vi bor jo i den del af, ligesom Meho gør, i Republika Srpska. Så der bliver de sådan lidt, kontaktet bliver lidt kottet til omverdenen, hvor vi så kun hører de nyheder, som de sender. Og der hver gang, når de stod nogen ihjel, og når der var sket noget, så var det som sejr. Og det vises jo selvfølgelig i deres regionale program, hvis man kan sige det så. Hvor de så langsomt begynder at være, være, indtil de så kommer en dag og tager vores far med. Alle de har så fået besked på, at alle muslimske mænd skulle fjernes fra deres hjem, hvor så min far ryger med. Og så fra der begynder det sådan at være rigtig slemt. Du hører naboerne, og du hører i nabobyerne, at så der skete det om natten, så den person blev voldtaget i løbet af natten, og den familie blev slået ihjel. Og man kunne mærke, at de kommer nærmere og nærmere. Vi gik i skole så lang tid vi kunne. Og vi var også beskyttet meget, fordi det er sådan en lille by, at vi boede i. Det er ligesom Rudkøbing, så alle kendte alle. Så det var egentlig, vi var beskyttet af naboer, vi var beskyttet af, og det gik jo fint til at starte med, synes jeg. Men så blev der lavet det, at serbisk politi fra nabobyen skulle komme til vores by, og vores politi skulle til nabobyen. Sådan så, fordi naboerne, hvis vi to har kendt hinanden rigtig længe, så kan man ikke, så er det svært at gå hen til personen og sige, jamen, du skal, eller på den måde skal man udmyge og videre. Der kom så det der, hvor der så blev opringninger, hvor der blev ringet og så sagt, I skal ikke være sikre på, at jeres datter kommer levende fra skole i morgen, eller på vejen til skolen kan det godt være, at hun bliver voldtaget, og bla, sådan nogle rigtige trusler om, på nær person. Og der var jo mor, og så også 3 børn, og vi havde vores farmor alene. Alle piger, og så 2 piger og 3 børn, der var i huset alene. Så det var bare overlevelse fra dag til dag. Og det, vi levede jo, det var... man skulle jo bare, dagene skulle gå, og vi skulle jo bare, vi vidste jo ikke, på det tidspunkt, der vidste jo så ikke, hvor vores far var i over 3 måneder. Og der var han jo, der havde de jo så taget alle de mænd, og først havde de fængslet dem, og så siden der havde de så haft dem med som sådan nogle, de gravede sådan nogle underjordiske grave, du ved godt, til soldaterne om natten. Og så om dagen sad de bare fængslet i sådan nogle huse. Men min far, han er i forvejen sådan meget følsom, så han fik sådan angstepilepsi. Så efter de der 3-4 måneder, nu kan jeg ikke engang huske helt, hvor lang tid det var, så sendte de ham tilbage til fængslet nede i vores by, fordi de kunne ikke rigtig bruge ham, fordi han faldt jo om hele tiden. Men heldigvis havde de ikke slået ham ihjel, fordi det skete jo også.
Vi får samtidig med rigtig mange trusler om, at nu skulle vi flytte, det er ikke vores land mere. Og, altså sådan noget, hvor du i hverdagen med i skolen, du må jo ikke have noget grønt. Altså jeg havde en grøn cykel, og det havde børnene smadret for mig, fordi at, det er jo en muslimsk farve, det må man jo ikke have. Og videre, du ved godt, at du hører hele tiden, altså i historietimerne, der har de lavet det hele om, det var ikke sådan internationalt, at vi skulle alle sammen skrive, alt hvad der foregik, det foregik med sådan en rigtig ældre historie om, der serbiske kriger var sådan og sådan og sådan. Alle byerne var skiftet ud, alt. Men vi gik jo i skole, det er jo bedre at gå i skole, end slet ikke gå. Til sidst, der er det sådan, altså næsten uholdeligt, altså at vi ikke rigtig kan leve der mere. Og så blev så de naboer, vi havde rundt omkring Serbien. Altså der er altid nogle gode imellem det dårlige, det skal man altid huske at sige. De siger så til os, at vi kan simpelthen ikke garantere jeres sikkerhed mere. Fordi der var så kommet det politi, og inde i vores haverne, der har der rykket alle deres politier med pansrede biler og raketter, og jeg ved ikke, at det skjult. Vi havde sådan en, du ved godt, træer med æbler og pærer og forskellige, og der havde de jo så kørt alle deres af de der raketter og sådan noget ind der, og har skjult det hjemme, altså fra vores haver. Altså, når bomberne er faldt, altså i nabobyerne og nabolandsbyerne rundt omkring, der er vinduerne i vores hus ved at falde sammen. Jeg sad altid ud til, vi havde sådan en sofa ud til vinduet til vejen. Og der sad jeg altid, indtil jeg ligesom faldt sammen om natten, for ligesom at holde øje med, om der skulle komme nogen. For så kunne jeg advare min mor og farmor og Indira og alle mine søskende, om så skulle vi gemme os. Og jeg havde i mit hus nogle gemmesteder. Under sengen, der var sådan en seng, hvor man kunne åbne, så kunne man lægge sig der inde i reolerne og så om baby. Men min farmor var sådan en lille 1,5 meters dame med at stå med og sige, hende kunne jeg ikke rigtig gemme nogen steder. Hun hang ikke sammen. En rygsæk klar, altså med de vigtigste ting, lidt undertøj og en tæppe, klar til alle børnene, og så hvis der nu skulle være, at det bliver rigtig stemt, så skulle vi bare løbe ud i markerne og i skoven. Og der sagde hun også altid, og selvom altså, hvis det nu er, at de kan sige, at de bliver, altså, hun bliver fanget, at vi skulle bare løbe videre, vi måtte ikke kigge os tilbage. Vi skulle bare løbe videre. Nej, vi skulle bare løbe videre. Fordi så kunne vi, også hvis hun kaldte, så måtte vi ikke komme ud. Og det skulle jeg så sørge for, at de små kom med. Men der, hvor så hele gennembruddet sker, altså hvor vi så prøver at komme ud, det var, at fars rigtig gode skoleven fandt ham i det der, på den fængsel, altså i den fængsel, hvor han var, og tog ham med, fordi han var jo sådan et eller andet militær noget indenfor, og så han kunne få lov til at tage ham med, og så kom han hjem til os og sagde, nu er det eneste chance, jeg kan ikke garantere for jeres sikkerhed mere, I bliver simpelthen nødt til at flygte nu, og så kørte han os. Vi var faktisk nogle af de sidste flygtninge, der kom ud af Bosnien. Vi kom ud 7. september 95, som nogle af de sidste flygtninge. Grænsen var jo lige i vores by, så han kørte os derude, hvor så far kom, vi blev samlet alle sammen, og så kom vi, de lavede jo sådan nogle, hvad kalder man dem, sådan nogle tommefløder. Tømmerfløde. Ja, lige præcis. Som vi så blev sejlet over. Og han sagde, at I skal forholde jer meget roligt, når I er på den. Ikke nogen pludselige bevægelser. Ingenting, I skal bare være stille. Og der står militær på den ene side, der står militær på den anden side. Hvis der er et eller andet, der opstår, så skyder de jo alle det der, og så folk falder jo bare ned i floden, og så sker der ikke mere der. Så vi skulle forholde os meget roligt. Vi skulle ikke... heldigvis, jeg selv var rigtig bange for vand og dybder og sådan noget, og vi skulle bare over. Altså den der tur der, den føltes simpelthen som jamen, jeg ved ikke, er med, vi bliver samlet derinde, og så kommer han med over. Men han vejer jo 45 kilo og er helt nedtaget, og altså men han var glad, for han har heller ikke vidst, hvor vi var hen. Han har ikke vidst, om vi var i live.
Så vi var jo bare rigtig, rigtig glade for at se ham, og nu kommer vi over på den anden side til Kroatien, og så vi skyndte os, altså vi skulle skynde os væk fra overgang, så de ikke kunne se os længere. Så de havde lavet sådan lidt agtige bakke, og der kom vi over, og der var der helt vildt mange journalister fra alle mulige steder. Det er første gang, jeg ser et stort menneske. Jeg har jo aldrig før fået lov til, og en japaner. Så der fik de taget billeder, mens vi sad til. Den billede kunne jeg godt tænke mig at have nu. Hvor altså, mor havde syet ud af sådan noget stof, har hun syet sådan stor på, taskeagtigt, som vi kunne have med. Der kunne vi have alle tæpper ind, fordi det var vigtigst bare at have, for vi vidste jo ikke, hvor vi skulle hen. Vi vidste jo ikke, hvor langt vi nåede, og hvor vi skulle være. Så det vigtigste var at have tæpper med, fordi så kunne vi jo have dem om os om aftenen, når det blev koldt. Så det var den der taske med de der tæpper, hvor vi sad på, og så blev der taget billeder af sådan os 3 børn derfra i busser. Og så kørte vi os til en flygtningecenter over i Kroatien, der hedder Garcin. Jeg ved ikke, om du har hørt om det. Og der er vi så i 3 måneder i det center, hvor så i første nat efter så lang tid i Bosnien, at mor sagde, at jeg har sovet over 30 timer i træk. Fordi der følte jeg mig bare, de var stadigvæk tæt på Bosnien, men jeg følte bare, der var så mange mennesker. Jeg tænkte, jamen der kan ikke ske mig nu, fordi der er så mange, der må der være nogen, der kan redde mig nu. For vi var jo altid, mor og farmor, og så 2 os 3. Så jeg var altid bange for, at hvis der sker alle de her mennesker nogen, så er det okay, at der sker mig noget, du ved. Det, man frygtede allermest for at vende tilbage, mens det hele stod på og sådan noget, at man var bange for, fordi man hørte jo så meget i de nabolandsbyer og byer i hele taget omkring, at de kommer jo ind om natten, som de gør, og så voldtager de, og så får de jo moren til at kigge på, mens de voldtager datteren, og omvendt. Og omvendt og alt det der. Og så har jeg tænkt rigtig meget over, hvis de nu kom, for de var jo sandsynligt, hvis de nu kom, bare de slår os ihjel med det samme, tænker, bare de tager det der pistol eller det gevær, de har med, og så skyder os på stedet, i stedet for at tænke, i stedet for også at skulle sige sin søster, eller omvendt bror, eller at de massakrerer dem og sådan noget. Min nærmeste, heldigvis er der ikke sket noget for os 6, men jeg har rigtig mange familiemedlemmer, som der er sket rigtig meget. For det første, min morfar, ham har det hængt. Min farmors søster og hendes mand, dem har de skåret i stykker levende, og så har de brændt dem, mens de stadigvæk var i live. Så der skete jo rigtig meget, og man har hørt det hele, så man har været rigtig bange, og så tænker man bare de skyder os, hvis de nu kommer så, selv jeg tænker, hvordan kunne på det tidspunkt 13-årige pige tænke sådan, men når man har hørt, og når man har set så meget i fjernsyn, når de har været så tæt på, så tænker man, så er de bedre og få det, at det sker på den måde, end at det sker på den anden måde. Bestemt. Der er rigtig mange, der siger, at hvordan kan man leve i sådan nogle flygtningelejre, og man lever jo på i en lille hangar, der boede vi 23 mennesker, hvor der var sådan senge sådan i 3 etager, hvor man fik de der hundetæpper, hvis du forstår, kan du huske? Dem fik man, så man kunne have om sig, men det var fint. Det var fint. Man var i tryghed. Man havde noget at spise, og man var i tryghed. Jamen, jeg kan ikke forklare, det kan godt virke, at de er småt, og de er primitivt, og man skulle sådan ud, ligesom når man er på camping, kører man ud og bader i koldt vand og sådan noget. Men der var trygt, der var fred. Man følte bare, at nu var familien i sikkerhed, nu kan der ikke ske os noget. Så var vi blev alle sammen skrevet op, da vi kom. Og så lige pludselig, der er jo sådan nogle højtaler rundt omkring i de der flygtningelejre, så bliver man kaldt op, hvis der skulle være et eller andet. Så bliver man kaldt ned til de agtige reception. Og der bliver vores navne kaldt op, eller mor og fars navne kaldt op en dag. Og så tog far den ned, og så siger han, vi skal pakke, fordi vi skal flytte herfra. Hvor skulle vi så flytte herfra? Vi i Danmark fik gerne tage imod os. Og vores navne stod på sådan en liste, man kunne sige ude på sådan en opslagstavle.
og så stod der Danmark foruden vores navne. Det er så. Og vi tænkte, jeg tænkte, nu tænkte vi, nu er vi egentlig, nu har vi det egentlig okay, så nu ventede vi bare på at komme hjem. Jamen vi måtte heller ikke blive her, så vi skulle videre. Der var jo ikke plads til os. Der var jo overbooket der. Og vi vidste, og vi gik jo vi vidste jo godt, hvor Danmark lå på kortet, det kunne man fra geografi, og det er det. Vi vidste ingenting af, H.C. Andersen, det vidste man også, men intet af. Da vi så kommer til Avnstrup over ved Roskilde, til det der flygtningecenter, eller modtagecenter var det dengang, vi bliver modtaget rigtig godt. Vi bliver simpelthen, sneen er helt herop til. Og vi kommer ud i det bus, så man kunne næsten ikke komme nogen steder. Det var den 27. november 95. Og der er glade mennesker. Der er rigtig mange glade mennesker, der venter på os. Og det var første gang, hvor der er nogen, der var glade for os. Og til at se os. Og vi børn, vi får jo bamser, plus bamser. Og vi var jo egentlig rigtig glade. Der var nogen, der var glade for at se os. Og vi spurgte jo til mor, hvad skal vi gøre? Så mor var altid meget optimistisk og meget positiv og stærk kvinde. Det er hun stadigvæk i dag. Men hun sagde, jamen prøv, lær så meget som muligt. Vi ved jo ikke, hvornår vi kommer. Meget, jeg tror som børn, vi tog det meget, på en positiv, hvorimod vores forældre, de var dem, der bekymrede sig rigtig meget, og hvor skal vi nu, og bliver vi der, og hvor kan vi... Og der er mange mennesker, og mange er deprimerede, og mange var uden ben og arm, og nogen havde ikke sin mand med, og nogen havde ikke vidst, hvor børnene var. Og, der var jo kaos. Det er nogle af de sidste flygtninge, der kommer til Danmark. Så de forskellige flygtningecenter, de lukker jo langsomt. Så kommer vi jo fra Avnstrup, der er vi jo i 3 måneder. Så kommer vi til en flygtningecenter i Viborg, der hedder Hellige. Der er vi så i 11 måneder. Men så skulle den også lukke. Så bliver vi flyttet til Gudme. Og der er vi så i 3 eller 4 måneder, hvor vi får sådan en opholdstilladelse. Og så får vi sådan en kontaktperson på os, som så siger, men mor og far, jeg tænkte, vi skal bo tæt på tysk grænse, for så var vi tættere på, når vi nu skulle flytte hjem igen. Og så siger han, der er en lille by, der hedder Rødkøbing på Langeland. Og jeg havde fået, fordi vi har boet i Jylland, i Viborg, og jeg tænkte, de er i Ringkøbing, og de er Legoland. Så de kunne ikke rigtig få til at hænge sammen. Vi kommer jo, vi kender ingen. Ikke engang danskere eller bosnier. Ingen simpelthen. Så det er langsomt om at komme på skolen. Der var en skoleinspektør, Anne Jebsen, hun var meget sød ved at tage os i hånden og gå rundt i de klasser og introducere os til lærerne. Og lærerne så fik eleverne til at tage sig godt imod og så tage os rundt til forskellige foreninger og de forskellige, så man så ligesom kunne komme lidt i gang. Og så med det samme, så tog en af mine klassekammerater mig, vil du have et arbejde? Der var jeg jo lige blevet 16 år. Ja, selvfølgelig vil jeg da gerne have et arbejde. Hvad for det? Jamen, hun gjorde rent i bæren over i Brugsen. Og jeg, selvfølgelig kan der gøre rent, bare kom ind. Så hun tog mig med derover i hånden igen, og derovre, så fik jeg arbejde. Jeg skulle gøre rent 3 gange om ugen, 3 timer. Så tog hun mig over, dengang hed det Amtsparkasse. Gamle bank, oprettede sådan en bankbog til mig. Den har jeg gemt, så jeg har den som minde. Så jeg kunne få løn på, og alle, jeg synes langelænderne tog sig rigtig godt imod os. Vi blev ikke skubbet til side, for kom, så kan vi vise, også med de der job, så kom jeg derind, så var sådan du ved godt, man kunne jo ikke så meget sprog, og at det man snakkede, det var meget af en sang, og så var man så bange for uvist, og du ved godt, langelænderne, de spiser jo halvdelen af ordene med den der sang, de har. Så man skulle sådan lige, det var nemt nok i skole, fordi lærerne, de taler jo langsomt og tydeligt for en, og så kommer du ud, så det er bare, okay, det forstod jeg ingenting af. Jeg følte mig aldrig fremmed, hvis du forstår, hvad jeg mener. Jeg følte mig altid velkommen, fordi alle tog hånd om mig. Mange der siger så efterfølgende sådan nu, det er fordi du er selv så åben, og du vil det så gerne. Men det der med, at man føler sig velkommen, det gør meget, at man også selv har lyst til at yde en ekstra indsats, hvis du forstår mig.